fik jeg mig lige en warning her. Og hvor farligt lidt oversat det egentlig er. Jeg hører noget brummer nede bagved. Det er min barber sæt. Skal ikke trimme. Jeg kan bare ikke lide det her, nu har jeg fået tømt kanonen på vand. Smager den skål, mens jeg går det her. Den kunne ikke holde til noget. Men det her med at stå og tømme kanonen i vand her, det kan jeg ikke lide, fordi det er nøjagtigt sådan, det lyder. Når et sort dyr, som kæmper imod et eller andet. Og det tiltrækker lige nøjagtigt anacondaer og andre bæster. Nu vil jeg videre. Fuck, man. Skal jeg sætte den op her, så skal vi tage det helt roligt fremover, Nielsen. Nu skal man kæfte advarsler. Så den kan komme op her. Kæft, det gik stærkt, mand. Fucking shit, man. Woo! Jeg håber bare, at jeg ikke har mistet noget vigtigt. Den sæk, jeg prøver at redde, den er forsvundet i hvert fald. Men vi er videre. Shit, man. Fuck. Det er jo sygt.